Selvom vi ser sådan ud og opfører sådan, så har vi samme behov for ømhed, kærlighed, kys og alt sådan noget, ikke? Her forleden derhjemme i Roskilde, der gik jeg i Føtex. Og så op ved kassen kom der en dreng til syne. Og han pegede og sagde, mor, hvorfor går han sådan? Og så sagde moren, det snakker vi om, når vi kommer hjem. Så en af de ting, jeg vil tænke over, er måske sådan, okay, hvad er det, jeg gør ved mine pårørende, eller hvad vil jeg håbe, at folk gør for mig? Ja, jeg hedder Rasmus, og jeg er Marianne søn, eller Anne søn. Vi havde travlt, så det blev et kort også, hvor det passede meget godt, hvor der så tænkte, hvis vi talte mere sammen. Og det, jeg tænker lidt, du må du rette mig, hvis jeg tager fejl, mor. I forbindelse med dine taleproblemer. Har du snakket om, hvor meget det går der på, ikke? Og der tænkte jeg, at det kort, det passede utrolig godt ind. Så ja, da jeg så det, tænkte jeg, det kunne godt være dig. Ja. Jeg har taget en billede af en killing. Man kan sige, det man ser sød ud, men der er mere under overfladen. Det er bare det, jeg vil sige. Hej. Så jeg lige spørger dig noget, Birte, fordi nu sidder her nu med et rigtig, rigtig flot sprog. Grunden til, at vi også har inviteret, det er jo fordi, sådan har det jo ikke altid været. Nej. Det var meget forfærdeligt, da de første 5 år faktisk, da jeg jo fik afasi, ikke? Så jeg kæmpede op igennem. Man skal på en måde bare sige, at man skal. Jeg kan. Det er ret at vide, du er nået så langt, ja. Du er. Ja. Så det er jeg jo selvfølgelig meget glad for. Ja. Hvor mange år siden sagde du? Det er 27 år siden. 27 år. Ja. Okay, så det her det handler om, at vi skal fortælle en historie. Og om 1,5 måneder, så skal vi fortælle en historie på hovedbiblioteket. Og det er jo lige nu opgaven, hvor vi gerne skulle have rigtig fede historier at fortælle. Og føle sig nogenlunde sikker til at stille sig op og fortælle den på en scene foran ret mange mennesker. Næste fortæller, Hanne! Ja. Og så er det, jeg går kold. Ja, der var klamme. Ja. Jeg tror, en af grundene til, at min mor valgte at sige ja til projektet her, var bare fordi man ser anderledes ud og opfører sig anderledes, og ikke kan det samme, som man kunne før, så er der ikke nødvendigvis noget galt deroppe i hovedbringen. Og fordi min mor hun ikke troede, hun skulle på scenen og fortælle selv. Men det skal hun. Vi har i hvert fald nogle sætninger her, men det her skal vi jo lige have ordentligt styr på. Ja. Jeg kan se, at noget i ham ikke vil kendes ved ham. Der er ballade. Det bliver jeg nødt til at sætte. Det. Jeg tror, det kan du huske, det gik ret stærkt der. Ja, det gjorde. Vi var ret effektive, synes jeg. Denne her. Jeg vil sige, familie, det var meget svært. For eksempel skulle jeg finde ud af faster og onkel, og det er jo ikke noget problem for jer. For mig, der var det virkelig svært.
Ja. Der er mange gode ord i det. Ja. Lave den der, som, som I plejer. Jeg var socialrådgiver. Altså, var du tager den ord for ord. Ja. Hjælp, hjælp dig. Med hvad? Ham? Åh, hvor det bider sig selv i røven der nu, hva'? Ja, så kan du fandme lære at sige ja til ting, inden du har tænkt over det. Der er rigtig, rigtig mange mennesker i det her land, der lever med et handicap. Jeg tror, vi alle sammen godt kan være sådan lidt berøringsangste omkring det. Og det handler nok rigtig meget om, at vi vil gerne undgå de her akavede situationer, der kan opstå. Hvis vi lytter, hvis vi giver tid til den, vi sidder sammen med, så vil det meget ofte vise sig, at den, der har handicappet, hjælper os rigtig meget på vej. Jeg sad i rullestol i 3 måneder cirka. Jeg kunne kun sige ja og nej og for helvede. Før jeg fik blodprop, der bandede jeg aldrig. Men efter blodprop, så bandede jeg hele tiden. Den hande, der kommer ud af det, det er et stærk hande. Så er det dig. Jeg var social. Træk vejret. Rådgiver. Skal jeg over fortælle en anden historie en anden gang? Jeg tror ikke, nogen af os vil sige nej, hvis vi bliver spurgt. Da jeg er 8 år gammel, der er min mor lige ved at tage livet af mig nærmest. Der er bare skam. Da hun danser breakdance til afslutningsfesten på ølejren. Livet blev ændret. Jeg kunne godt forstå alt, hvad jeg fik ind, men at skulle gøre det at få det ud, det havde jeg altså problemet med. Vi blev nødt til at være tålmodige. Det var også det, de sagde fra scenen. Det var det der med, måske skal vi give hinanden lidt mere tid. Og vente lidt længere. Og det var det, vi blev nødt til at gøre i dag. Og det var så fedt at mærke på egen krop. Og så var det lige i starten, jeg tænkte på, gå ved, hvorfor de er så stille. Men det hørte jo ikke. Det var jo simpelthen fordi, de hørte efter. Ikke? Jeg tror, at nogen af os tror, at når man bliver skadet på den måde, så stopper livet. Og så er der ikke mere at gøre. Og sådan var det bestemt ikke for dem, der var her i aften selv. Vi blev så stoppet af en kantsten på et tidspunkt. Så der røg lige et halvt øre. Det er derfor, de kalder mig Van Gogh. Det er så meget bedre, end jeg overhovedet kunne forvente. Det har været så fantastisk. Det har det overvældende fantastisk. Og grinet er den sikreste måde til forståelse. Ja, det var der i aften.